Ja, så ser lidt varm ud. Det vil jeg forresten også. Vil damer der noget mod, man smider jer? Nej, hvor meget kan du smide dig, du vil? Hvad mener de, Hans? Nej, selvfølgelig. Men kun hvis de også smider deres. Ja, hellere end gerne. Ja, kom, Jørgen, nu skal vi danse. Det er så længe siden. Nu skal jeg tage deres jakke. Tak.